Ja, her har vi så Blue Water Arena i Esbjerg. Jeg hedder Leif Rasmussen, og Fyns Stifttjener og sportsdirektør Niels Abeltrup står ved siden af mig og har set OB vinde 2-0 efter en præstation, som var meget kompetent. I hvert fald var Esbjerg ikke rigtig på noget tidspunkt inde i kampen. Og man må sige, at fynboerne styrede det med stor overlegenhed det meste af kampen. Var det ikke sådan, du så det også? Jo, altså bortset fra de sidste 15-20 minutter, hvor Esbjerg kom med det pres, de skal prøve at lægge, men OB havde omvendt masser af muligheder på kontrastød. Og jeg er fuldstændig enig med dig, at OB så sådan kollektivt bedre ud det meste af kampen. Jeg synes, de havde nogle procenter mere, og det var faktisk ganske imponerende. Altså Esbjerg havde så valgt at spare, eller også var de skadet Jesper Jørgensen og hvad hedder han, Jeppe Andersen. Og det kunne man måske godt se, der mangler noget tyngde rundt omkring, ikke? Det virker som om El Macrini ejede hele banen, ikke? Sådan så det vel også? Ja, det synes jeg, man må sige, at han virker i formstigning i starten af hans tid her i OB, der kunne han godt virke lidt forvirret med bolden, ikke? Men jeg synes også, han har forbedret sig der. Jeg synes faktisk, OB fysisk så bedre ud i dag. Og også nogle af de spillere, som måske havde nogle problemer med deres afspil, deres aflevering, Oliver Lund ind i gang imellem og andre, men de kompenserer jo hele tiden med en stor indsats, og man skal trods alt stadigvæk vinde i Esbjerg, som altid har været en stærk hjemmebane, så der var tendenser til noget, der kan blive endnu bedre. Ja, vi så jo også, at OB er jo faktisk i stand til at spille noget af det spil, kan Nielsen gerne vil, ikke? Ja. Flytte den rundt og ikke være bange for at spille den op gennem midten. Ja. Og det må man jo sige. Det der var lidt irriterende, kunne man måske sige, set med OB-fansens øjne, det var Rasmus Falk og Oliver Lund til Sydland og karantæne mod FCK. Og der vil givet være nogle fans, der begynder at spekulere over, om Rasmus Falk tog den advarsel med vilje. Jeg ved ikke, hvordan vurderede du det? Altså, det kan man jo ikke. Det ved han kun selv, men det var om en lovende kontrastød, hvor han så stopper ham, og han griber fat i ham, ikke? Og det kan faktisk godt have hentet en kontrastød, men det tror jeg faktisk ikke på, men i moderne fodbold kan alt ske. Jo. Vi må konstatere, at OB nu er 5 point efter 4. pladsen og 2 point efter Brøndby. Så sæsonen er vel holdt i live på en eller anden måde. Det er jo det allervigtigste. Der er noget at tale om før næste hjemmekamp mod FCK, og hvem ved, om de ikke kan gøre noget der også. Altså i hvert fald peger det fremad mod, der OB har måske gang i et eller andet her, som kan også bære os ind i næste sæson. Det tror vi på. Tak herfra.